Island, som tegner til at blive den tætteste konkurrent i konkurrencen om guldet. De fik altså imponerende 20,099 i rytmeserien. Så og vi ser hallen rejse op nu. Danmark har brug for alt den opbakning, de kan få. De skal virkelig leve op til deres allerbedste, hvis de skal sikre guldmedalje hattrick her i Aarhus. Var altså bedre på banen i tumblingen, og også en ny bedre i trampolinen. Lad os så se her, om de kan være med, også i rytmeserien. Kom så Danmark. Rigtig god start af pigerne, og det er altid vigtigt at få en god start, ellers så breder nervøsiteten så hurtigt. Flot opstilling af pigerne. Sådan. Rigtig godt indtil videre de danske piger. Nej, det er ikke mange gange, man har set nogen skille sig ud fra flokken. Det er det ikke. Det er det ikke. Skal de holde? Sådan. Meget synkront. Udfordringen for de danske piger er, at de islandske piger har en sværhedskarakter, der hedder 9,0. De danske piger har en på 7,4. Så når karakteren starter, så er de altså 1,6 foran de islandske piger på grund af sværheden på serien. Så det kan have stor betydning nu. Så er der selvfølgelig udførslen, men der kan ikke være meget at sætte et finger på, men spørgsmålet er, om man rent taktisk der måske har truffet. Det kan man jo altid sidde og kloge sig på bagefter, men to genganger fra det seneste EM også udgå med noget, der desværre kunne tyde på en korsbåndsskade. Så lad os ikke håbe, at det sådan har rystet dem alt for meget, pigerne her. Bredden bliver i hvert fald testet, men kom så Danmark. Pigerne ligger ud med en araberflik, dobbelt hoftebøjet baglænder. Rigtig gode spring indtil videre. Kom så. Ej. Ja, der var lige en enkelt på halen, men ellers så stod de skarpt. Lille fald, men ellers rigtig flotte spring af pigerne. Danmark klarede sig
bare 4 bedst på banen i kvalifikationen, så det er måske specielt en disciplin, hvor der er plads til at hente lidt på de andre. Udfordringen var, at skaden skete lige før banen, så man kunne se, at der var stor usikkerhed, da de går ind på banen og leverede mildsal. Den omgang, vi skal se nu, en anden omgang, var helt forfærdelig. Så forhåbentlig kan de sætte den omgang langt bedre end i kvalifikationen. Det starter godt. Raber Flik dobbelt. Fuld og Raber Flik dobbelt baglander. Endnu en. Det ser rigtig godt ud. Sådan. Sådan der. Stor jubel blandt tilskuerne i Aarhus. Så skal vi lige have kørt den tredje og sidste omgang sikkert i hus. Rigtig god præstation af pigerne indtil videre. Sidste omgang, vi skal se, bliver så den forlæns omgang. Danmark, som har et utroligt ungt hold, har stort set samtlige af pigerne kan være med til EM om 2 år, så det er også et hold fra fremtiden. Og det er så EM for juniorerne, de kan være med til om 2 år. Der bliver lavet straks salto, kraftspring, straks salto med halv skrue. Og der kommer 1,5 skrue på nu. Skal de fortsætte? Fantastiske spring. Meget, meget højt niveau fra det danske hold. Sådan. Det var rigtig godt. Og ingen tvivl om, at karakteren i tumbling fra kvalifikationen på 15.15, den sprænger de klart med mange længder. Og der er altså også nok at tage af til at udtage sådan et hold her. De er. Så kommer det danske hold. Og de skal nu i gang med trampolinen. Vi har altså brug for en rigtig god trampolin, så de kan følge med Island. Her kig på stillingen, som den ser ud. Og både Sverige og Danmark altså bare med score for en enkelt disciplin indtil videre. Men vi så Norge i tumbling altså få karakteren 14-7-5. Det er altså lidt et tilbageslag for det norske hold i hvert fald i forhold til Danmark laver dobbelt straks salto med 1,5 skrue, som holder omgang rigtig godt. Skal de fortsætte? Kom så. Ja, sådan. Godt, piger. Der bliver også klappet godt i hallen. Island, som lige i øjeblikket tegner til at blive største konkurrent. De lavede 17,5 her i trampolin. Kommer der dobbelt lukket salto med 1,5 skrue, svær med et lille fald. Og dobbelt straks salto med 1,5 skrue i sidste rotation. Sådan. Et lille fald, men ellers ganske fine spring af pigerne.
pigerne, som har brug for en rigtig god sidste omgang, så de forhåbentlig kan lukke af med bare en lidt højere op af trompetkarakter, end Island fik. Ja, de kan blive svære at hente i, og slå i hvert fald i den sidste disciplin på gulvet. Altså rytmedisciplin. Der bliver lavet overslag, lukket salto med halv skrue, og så bliver den strakt. Godt af pigerne indtil videre. Sådan. Ja, det må formodes at være jeg tror, de får lidt højere